blandt andet Lænderborg Slot. Og så i den sidste del af alene her kører jeg faktisk igennem Slangealleen. Og til sidst er endt herude i Skjoldungelandet, som for nyligt i løbet af sidste år blev medlem af Danmarks første nationalpark, som blev indviet over på Lænderborg Slot med selveste kronprins Frederik. Så der er lidt historie herude. Tilbage i 1700-tallet var det bønderne, der gik herude. Vores restaurant, det var bøndernes sted. Det var her, de festede og holdt til, hvor vi siges, at de satte en statue herude. Et eller andet sted i området, man ved ikke hvor, af frugtbarhedsguden Herte, som de senere hen ofrede i søen, hvor efter de gik tur med hende på deres marker for at ligesom frugtbarhedsguden. Og det er derfor, at det er præcis det, der er så smuk herude, som vi nok også har set. Sikker på, mange af jer, som har fået set landskabet, når I kommer til at om på den anden side af bygden, der ligger en stor sø. Var det vores mad? Ja, det var jeres mad. Og vin. Ej, der ligger en stor sø, der hedder Knapsø, som I er velkommen til at gå om og kigge på. Den er faktisk meget fin, men så fin udsigt. Og i den sø, der blev hendes alter, Herthas alter, senere offret. Og et par år efter hævet op, hvor den blev sat ned i skoven hernede bagved, hvor den blev lavet til en talerstol, hvor at det siges, at Grundtvig holdt sin første grundlovstaler. Så der er en masse historier herude, som vi kan gå ud og nyde. Nu er jeg sikker på, at alle har mærket, at det er varme grader. Så hvis I skal ud og kigge, så kan I altid gå og kigge her. Hvad siger du? Kan man bade? Man kan bade, der er også lidt bade, hvis man har mod på det. Det er nok lidt våget, men det er op til jer. I gamle dage i 1788, da vores restaurant blev til Restaurant Hertedalen, der derfra og lige siden har Restaurant Hertedalen været en restaurant, der er kendt for godt selskab, god mad og gode fester. Og ja, det er op til jer at klare det gode selskab, og så vil jeg garantere for den gode mad og det gode. Okay, ja. Det tænkte jeg nok, vi kan aftale. Og ja, selvfølgelig er der til en fest er der noget mad, og I skal igennem i dag igennem en træretters menu. I starter med det, vi kalder en family style, hvor det kommer ind på bordene. I får her nogle kroketter af perlebyg og vesterhavsost, som ligner en, man kan kende det på, det ligner en lille chili cheese tops. Med ramslåsmej ved siden af. Så får I noget glad gris, noget riette fra savnlandet lejer. Nogle urter på topper, det kommer på sådan, det kommer på sådan en lille træske på et træfad. Så får I noget oprørt hav med nogle perler på toppen af, hvad hedder det, kernemælk og citron. Det oprørte hav, det er torsk, persille og purløg. Så får I en purtekrukke. Det er tydeligt at se, hvad det er. Det er sådan en rigtig klassisk purtepotte med noget rygeost i bunden, rucola-crumble og så nogle broccoli-asparges, radiser, karotter og rucola-blomst. Det er sådan en lille håndnipser, men det finder I hurtigt ud af, når I selv kommer på bordene. I glasene har I her til en hvidvin. Det er en hvidvin fra Sicilien, en økologisk karatus fra området Montalto. Herefter skal I have en hovedret, som er en dansk kald. Det er bavette. I skal have broccolipuré, grønne asparges, en border læse sauce, og så får I nogle smørklasserede kartofler i en lille kasserolle ved siden af. Her får I en rødvin, som er fra Italien også. Det er en appassimento, en aperitivo, som vi kommer ind med hertil. Når I så har fået det, så skal jeg også et dessert selvfølgelig. Det er en, jeg håber, I kan lide rabarber, for det er rabarbersorbet med rabarber og mandelkage og rabarberbund. Hvortil vi kommer ind med og tilbyder jer en dessertvin, som er en Chateau du Mont. Alt det, så har været igennem, så er der mulighed for at komme ud og trække noget frisk luft og strække benene, og så stiller vi noget kaffe op og nogle små pedikur. Og så er det ligesom bare, ja, gå og hygge jer. Vi vil hele dagen sørge for vand, så I kan få noget væske inde på os, vand og vin på bordene. Og lige om lidt, så stiller vi en lille bar heroppe med noget solvand og nogle safter, noget hyldeblomst, cola og så videre. Nogle øl, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Jeg skal lige huske at sige meget vigtigt, at der er en af vores andre gæster, der er blevet spærret inde i en bil. I noget rod, både at spise og høre på tale og lægge bord og hvilken rækkefølge du vil gøre. Så derfor så blev vi enige om, at talen den faldt meget godt, hvis den kom nu. Og ham, som ville sige noget, han sidder lige herovre, og det er min far. Så giv ham de 5-10 minutter, så skal vi høre på ham resten af aftenen. Værsgo, far. Og jeg kun 10 minutter. Nu skal I
at sige noget i dag, hva'? Det står på hovedet. Nå. Det er Ulla. Jeg var lige ved at citere Storm P, og så kaldte du mit liv søvnige natlampe. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Se, da vi var ved at forberede vores guldbryllup, så kiggede vi jo lidt på hinanden, og så sagde vi, hvad skal vi give hinanden? Så blev vi hurtigt enige om, det bedste vi kunne give hinanden, det gav vi hinanden for 50 år siden. Så derfor har vi ikke givet hinanden noget siden. Se, Ulla og jeg, vi mødte hinanden i Københavns Handelsbank, Valby-afdelingen, med andre, der har gjort. Og der var det jo sådan, at man måtte ikke sådan være i samkvem med hinanden. Hvis man var i samme afdeling, så skulle man jo væk, fordi så kunne man jo lave numre. Så når når Ulla, hun havde overnattet hos mig på Amager, så tog vi bussen over, og når vi så kom over i nærheden af Toftegårds Plads, så hoppede Ulla af og tog bussen fra Hvidovre på Mærkelse, og så mødtes vi helt tilfældigt op på Toftegårds Plads. Og så kunne jeg spørge, nå, har du sovet godt? Ja, og vi havde jo heldigvis en god sushi med Kronos, som jo garanteret at det havde, man havde jo fundet ud af, hvad der foregik, som så meget andet, hvad der foregik i Valby-afdeling. Men han sagde jo ikke noget. Se, så var det sådan, at Ulla, hun jo havde sparet penge sammen, fordi hun skulle til New Zealand og besøge Gurdi med familie. Og så drog hun ellers af. Og det blev jo så sådan en slags crash-test på, om det her nu også kunne holde. Og det kunne det. Og jeg tror stadig, at vi et eller andet sted har alle de breve, vi skrev til hinanden den gang. Det har vi også, siger vi. Det kunne være, at vi skulle læse dem en gang. Se, da Ulla kom hjem, så var der sket et skifte i skattevæsenet. Nej, det var ikke fordi, de havde udbetalt en masse penge. De skiftede fra det der med at kræve skat op efter et år, men til kildeskatten. Og Ulla var dårligt kommet ind ad døren, før der lå en regning på 2.000 kroner. Og den havde hun ikke. Så tænkte jeg, nå ja, så spenderer jeg de penge på hende. Og siden da, når jeg var i det humør, så drillede jeg min svigermor ved at sige, jeg har købt din datter på 2.000 kroner af Herlev Skattevæsen. Hun blev sur. Men det var nu meget morsomt. Så skulle vi jo giftes, og det skulle foregå med base i Skærbæk, men det skulle foregå over på Rømø. Og vi var en lille sluttet kreds, men mor og hans daværende kone, vi havde aldrig set Sønderjylland. Så på dagen, hvor vi skulle giftes, der kørte vi ned og kiggede på Mølsønder og Øjer og sådan noget. Og da vi står dernede, så siger Erna til mig, min bror, hvor lang tid tager det egentlig at køre tilbage? Der var for lang tid til Sorgkronen. Så ind i bilen, og så kørte vi af Remmer og Tøj Gåle op til Skærbæk. Og på vej op ad trappen til at klæde om, der mødte vi bruden på vej ned. Og så får vi op og skifte tøj og bruden og hendes far. Og din mor også med, det kan jeg ikke huske, i bilen. Vi kørte mod Rømø. Og vi var oppe og skifte og ned i bilen igen. 300 meter før kirken, udenom den, ind og smide bilen på parkeringspladsen, op ad kirkegården og så skubbe. Det gik godt. Men det var virkelig en dårlig vane på en måde, fordi da så Flemming han skulle fødes på fødeklinikken derude i Tårnby, så ringede de. Jeg arbejdede over på Kongelundsvej, og så ringede de og sagde, du må hellere komme nu, der er begyndt at ske noget. Så jeg kørte jo over til klinikken, og så sagde ah, det var måske lidt endnu, men ved du hvad, vi har købt basser, sagde jordmøderne. Kom ned i slyngestuen, så får du en kop kaffe og nogle basser. Så jeg gik i slyngestuen med alle jordmøderne,
og lige pludselig kom der en fra ham. Det sker nu, det sker nu. Men jeg nåede det. Se, med Christina var det anderledes. Fordi der havde vi haft naboen inden. Min gode veninde. Min gode veninde, Markets forældre. Og da de gik ved Ellesen, så gik vi og rullede op. Altså vi gik og rullede op, og så gik landet. Og så tænkte jeg også, så ja, der havde vi jo Flemming. Og han kunne jo ikke være alene hjemme. Så ringede jeg til min mor ude på Amager og sagde, kaster en taxa og kom. Så sagde så stærkt går det. Jeg kommer i morgen. Så jeg stoppede Ulla i en taxa over på Lundsborg. Og klokken 5:30 ringede hun og sagde, tillykke, du er blevet far til en datter. Og hun skulle jo lære at klare sig selv, ikke? Altså Ulla. Hun har været fundet af det senere. Se, siden så har du givet mig de der kære to børn, vi har, og deres familier, og ikke mindst vores børnebørn. Siden der ser så sød ud. Der. Som vi jo har stor glæde og fornøjelse af. Og vi er kommet dertil, hvor de sådan langsomt er ved at tage over. Det her, hun nægter pure at fortælle, når hun er nogle steder, at det der har jeg lært og arvet fra min morfar. Det ser hun helt ærlig morfar, det siger jeg. Det ved hun ikke. Og da vi var på selve bryllupsdagen, var på hold, og jeg mente, at det var mig, der viste rundt i terrænet, så sagde Frederik, det er den gale vej, du går fra, og vi skal til højre her. Nej, vi skal til højre. Han havde jo ret, så han gennemførte lige et generationsskifte. Det var godt gået. Se, vi har heldigvis, Ulla og jeg, haft rigtig mange interesser, fælles interesser. Vi har cyklet det meste af Danmark rundt til sommetider stor glæde for vores børn, og sommetider ikke. Især Christina var lidt misfornøjet, når hun kørte i søen oppe i syd for Hillerød, cykler det hele, eller Mols bjerge op og ned, det gav heller ikke rigtig nogen lov. Uden gear. Ja. Så på et tidspunkt begyndte jeg at køre og lære og på ski sammen med vores børn. Og så skulle vi på skiskolen. Og der var faktisk kun Flemming og Christina og så Ulla og jeg, og den skole, og en sød pige til at guide os. Og vi skulle lære at love og bremse og spænde, og jeg ved ikke, hvad vi skulle. Men med usvigelig sikkerhed, så lavede Ulla hver gang en halv sandkog med skruen. Og mens pigen fra Thomas stod hver gang, øj. Men din sønderjyske sind fornægter sig ikke. Du var stædig. Nå nej, det må jeg ikke sige. Du er viljefast. Ja. Så du blev ved, så du fik lært. Og så har vi gået på ski mange gange. De sidste 25 år, sådan cirka med Inge og Jørgen. Og det er gået godt indtil her til sidst. Så måtte vi sjovt med det. Så er vi gået til Langier. Det er også gået godt. Vi er ikke væltet i hvert fald. Og så går vi til gymnastik, og vi spiller badminton sammen. Og der vælter vi samtidig. Og så går vi til kor sammen, og det giver os nogle store oplevelser. Og den sidste oplevelse, vi havde, den var så også en lidt anderledes. Vi var inviteret vores kor til at synge på noget, der hedder Sydhavnsfestivalen, som er arrangeret af krigsveteraner fra Afghanistan. Og vi kom ud, og det der område, vi var i, Ulla hun vidste til mig, det ligner Christiania. Det gjorde det også. Det gjorde meget publikum også. Men vi gennemførte jo vores program, og så havde de bedt om, at vi skulle synge et sang, der hedder Du som har tændt millioner af stjerner. Det blev lige pludselig lidt anderledes,
så sidder der en flok arske krigere ved hovedøjen. Fordi den sang, den betød meget for, når der var sket noget ude i campen, ude i Afghanistan, en af kammeraterne død, eller en lille hårdt slået, så sang den her sang. Så får man lige pludselig en anden oplevelse end bare stå og søge. Så har vi jo også et fælles interesse i klassisk musik og jazz. Og så har vi et fælles interesse i bøger. Og en gang imellem, så læser jeg bøger, og jeg ved ikke rigtigt, fordi så siger Ulla, jeg er nødt til at have noget håndarbejde, ellers falder jeg i søvn. Så jeg ved ikke rigtigt, kunstneriske indsatser måske god nok. Og så da Ulla gik på pension, så ville hun lære at spille på violin. Og der gik det jo op for mig, det som jeg måske burde have opdaget for længe siden. Det var mig, der var anden violin. Men se, det havde en anden fordel. Fordi af og til går jeg rundt og praler med, at jeg har min egen kammertrio. Nu sidder faktisk lige her. Solvej på klaver, Jens på cello og Ulla på violin. Det nyder jeg faktisk meget. Nej, jeg nyder det meget. Og jeg elsker Solvej, når du herser med de andre for at holde takt. Og så sørger jeg for forsyninger, når det er hjemme hos os. Det er rigtig godt. Jeg har pludselig en musiker. Ja, men jeg har prøvet en enkelt gang. Se, da jeg gik på pension, så sagde Ulla til mig, du skal lære at lave mad. Fordi hvis jeg går bort før dig, så dør du af sult. Det var jo et meget godt argument. Så jeg begyndte så at lære at lave mad. Og det har jeg så gjort sådan stort set mindst en gang om ugen. Og af og til så har jeg haft hjælp af Frederik. Og jeg ved ikke om det er vores største succes, Frederik, eller det er vores største fiasko. Frederik havde fundet frem i en gammel sønderjysk kogebog, noget der hedder Fritjes Anklum. Det skal vi lave, farfar. Ja vel. Det består af, at man i bunden lægger fedt og røget flæsk. Så kommer man pærestykker ovenpå, og så laver man en rismelsrød, som man vælter ovenpå. Og så skal det en tur i ovnen. Og så kan man, hvis man synes det, så kan man komme med vaniljesovs på. Det var en oplevelse. Så, Frederik, vi har ikke lavet det siden. Se, når nu er jeg ved at slutte her, så vil jeg sige, at min gode cykelkammerat Lars, som er præst i Hasle Øster, som desværre ikke kunne være her i dag, han har to bryllupper her i løbet af eftermiddagen. Men han nåede lige at fortælle mig i går. Han siger, vær opmærksom på, at den eneste gæld, man bliver rig af, er taknemmelighedsgæld. Så jeg er meget rig, for jeg er meget taknemmelig under. Fordi en bedre rejseledsager på livets vej kan man ikke få. Så jeg vil slutte med at sige tak, fordi du har passet så godt på mig i 50 år. Bliv ved med det de næste 50. Så er det måske først lige om et par minutter, men nu har jeg i gang for længe siden. Det var noget, som min mor bare stiftede os med til alle mulige teaterforestillinger og sådan noget. Så ringer man med klokken et par gange, sådan for ligesom at varsko publikum om, at de skal indbilde sig på deres plads. Lige om et par minutter, så er der endnu en, der holder en lille tale. Det er mærkeligt. Hvordan skal jeg forholde mig til det? Hvis du kommer, så står jeg på pladsen igen. Det er en overraskelse her. Jeg har lyst til at stå herovre ved blæseren nu. Så kan vi alle sammen se dig. Kære mor og far, i min
50 år, og har jeg fulgt side om side. Jeg har været med i 45-18 og har lært om kærlighed, rummelighed og venskab ved at observere jeres ægteskab. Faktisk, nu koncentrerer jeg mig. Jeg hedder Jørgen. Jørgen, prøv at gå forbi mig. I har altid sat hverdagen, taknemmelighed og glæde ved de små ting i livet højt. I har formået at have fælles interesser, som du også nævnte, venskaber og værdier. Og samtidig så har I givet plads til, at I kunne være jer selv hver sær. I har givet plads til individet i jeres fællesskab. Jeg har aldrig været i tvivl om jeres kærlighed og jeres opbakning til hinanden. Jeg har set jeres varme blikke, jeres kærtegn, holde i hånden, kyssen i sofaen og glæden ved at være sammen. Der er et digt af Jens Christian Kostrup, som for mig er ordlyden af jeres ægteskab. Det hedder, jeg har fået en ven for livet. Jeg har fået en ven for livet. Bedre blev der ingen livet. Du har fyldt min vogn med blommer og bragt solskin til min sommer. Var min fælde tro i striden, er min trøst i skumringstiden. Alting har du med mig delt, du har gjort mit halvliv helt. Der var så mange ting, jeg kunne sige, så mange minder, jeg kunne beskrive. Men at beskrive kærlighed er ikke altid nemt, uden at det kommer til at lyde banalt. Og der er jo ingen kærlighedshistorie, som er banalt for dem, som selv er en del af det. Som et meget fint Peter Plys citat lyder: hvordan staver man til kærlighed, spurgte Christian. Man staver det ikke, man føler det bare. Så kære mor og far, tillykke med de 50 års bryllupsdag, og tillykke med jeres store kærlighed til hinanden. Og så har jeg lovet min lille søster, at vi skulle råbe hurra. Altså, jeg er ikke sådan en, der råber hurra, så... Nej, så lovede jeg at råbe for, og I må forråbe. Ja, ikke? Så tre korte og et langt. Jeg ved ikke, om vi kan gå eller sidde. Ja, jeg har altid lov til at gøre sig til det. Tre korte og lang. Hurra! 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 Og så den lange. Hurra! Tillykke. Tillykke. Men livet er en morgengave. Sjælen er et pilgrimskor. Jeg har øller i min mave, der står krokus på mit bord. Og når himlen hænger lærken, som et fjern bevinget frø, for en lærke tænker hverken på at kæmpe eller dø. Jeg havde fundet min plads, og det var sådan ude i hjørnet et sted. Og så sagde jeg faktisk, at det aller fornemmeste og smukkeste sted lige ved siden af min børn. Og det er jo en stor fest, som har været forberedt, og der er blevet brændt rigtig mange kilometer i luften, for at gæsterne kunne nå frem. Og det er jo noget specielt, fordi når man tænker på jer, de flyver faktisk ikke så forfærdeligt meget, fordi Tage vil helst blive her på landjord. Ja, det har vi folk til. men, og det har man folk til, men til gengæld, så kan man sige, at hvis man ser det sådan i flyperspektiv eller fugleperspektiv, så hænger jeres liv jo rigtig godt sammen. Vi har været inviteret til nogle af jeres familiefester efterhånden. Det, der altid har imponeret Solvej og mig, det er, ligesom hvordan alle kapitlerne hænger sammen. Altså, min kone og mig har levet et spændende liv, og det er ligesom en hel masse kapitler, som ikke alle sammen
hænger sammen, fordi så kommer der et nyt kapitel, det er også spændende. Sådan har jeg også været med jer, men jeres liv er også hængt sammen. Og det er næsten ligesom, når man flyver, især når man måske er ved at flyve ind til Kastrup. Og så ser man ned, og så ser man, at Danmark ser faktisk ud sådan, som det ser ud. Og sådan kan man også sige, at jeres liv, det kan man godt sige overordnet perspektiv. At det er smukt liv, som hænger sammen. Og jeg tror ikke, det er noget, jeg planlagt. Thomas sagde, det kan godt være, at I arbejder for ham. Det er ikke noget, jeg planlagt. Det er det med, at I skulle have et smukt liv, og også se ovenfra, at det var helt fantastisk. Men det har det bare været. Og det er noget, I andre kan lære af. Ikke kun de unge, som Thomas skal holde tale, men også alle os, der er næsten så gamle som jer. Næsten. Og det er der ikke langt fra, at Sora og Mads skal holde noget lignende om et år. Og jeg husker også, da hendes mor, jeg husker en gang, kom ind til Tønderhus med alle sine kønsdøb, og så var Sora også med af en eller anden grund. Og jeg fik lov til at låne Solvej, sådan en, tror jeg nærmest ren godhed, når din mor hedder mig, når jeg lånede Solvej. Ja, det kan jeg tydeligt huske, fordi det kom til os, og jeg inviterede, mine forældre var helt vist væk, så jeg inviterede Solvej til et glas, og jeg havde altid nøje mål på, hvor meget der var i min fars flaske og sådan. Så når Solvej havde fået sit sjerve, eller hvad det nu har været, så fyldte jeg vand på. Så efterhånden blev det noget pjask, men det har vores liv heldigvis ikke været, og det har jeres bestemt heller ikke. Og vi har jo vores lille trive i gang med at være en lille smule kvartet, fordi Tage spiller sådan meget lidt harmonika, og heller ikke så forfærdeligt meget ikke klaver. Men i gang med er det faktisk en kvartet, og ikke bare en trive. Og Ulla, hun spiller første violin, det må man jo sige, for der er ikke andre violiner, men det er måske også det, du har fået lov til at gøre her i livet. Men alligevel, en trio er jo ikke ret meget, hvis der kun er en første violin. Så spiller jeg cello. Og celloen, det er jo ligesom den dybe tone, som ligger under det hele. Og så er der klaveret, som så for at holde rytmen. Og det har i hvert fald jeg hårdt brug for, altså min kone har holdt rytmen for mig hele mit liv. Og man kan jo netop sige, at nu sagde, at der ikke har været noget klaver. Så, og selvom Tage jo ret nok, knap nok har rørt en cello, så kan man alligevel sige, at du har ligesom været tonen under Ullas liv. Du har ligesom været den, der har givet det sammenhæng. At det er ligesom et stykke musik. Man kan aldrig nogensinde sige, hvad er smukkest, er det celloen, eller det klaveret, eller det violinen, for det hænger med alt sammen. Og sådan har du bestemt også, måske også på mange måder, ligesom være alligevel den dybe grund i Ullas liv, som også kunne få ting til at hænge sammen. I er til eksempel for os alle sammen, og Sola er meget, meget stolte over, at vi må være ikke kun i familie, men også, det kan vi ikke gøre noget ved, men vi er også, men at vi også er hørt til jeres vennefar, og vi ser frem til at fortsætte med vores lille trive, og det er også meget godt, fordi så har man, vi behøver som ikke ret mange fortsætter for jeres ægteskab, for det fungerer allerede, som det skal være, som forbillede, men måske kan vi have det fortsat for hinanden, at vi får tid til at øve noget mere. Og så, jamen skal vi så alligevel ikke også rejse os op og udbrede det fra, og sige, at tre almindelige og tre korte, det vil sige, at man skal have også kigge fra. Og igen, ja, Ulla og Tage Guld ud fra de penge leve. Wow! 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 Og tak for maden. Kære Ulla og Tage.
når ens venner gennem 50 år inviterer til guldbryllupsfest, så kræver det en særlig indsats. Så udover det, bare møde op og måske medbringe en gave. Som I kan se, har jeg revet alt håret af hovedet i bestræbelserne på at finde på noget, som vi kunne glæde jer med. En opremsning af vores fælles oplevelser gennem 50 år og lidt mere for Thages vedkommende. Det er nok ikke lige sagen for alle, så det dropper vi. Med mindre der er massive protester fra et flertal, som gerne vil høre mere om julekagebagedage, nytårsfester og nytårskoncerter etc. etc. Hør, yes! Jeres guldbryllupsdag den 10. maj, den fejrede I jo på Rold Storkøb med jeres nærmeste familie. Og derved afskaffede jeg en dag fra et hvert forsøg på morgenhyggen af præstehus 129. Det vil vi simpelthen gerne råde god på. Vi har simpelthen besluttet, at I skal have et musikalsk korseri over melodier, som traditionelt knytter sig til at fange sølv og guldbryllup. Jeg spurgte, må I tænke jer til, og da solen nu står meget højt på himlen, må I også tænke jer til de østens lille solen, som normalt får brudeparret ud af ferien bag de nedrullede gardiner. Det første, vi gerne vil spille, er den gode lejlighedssang, som Sali Grundtvig skrev til et sølvbryllup i 1855. Eller to vers vil vi gerne spille. Det var så belejligt, at Weisse allerede i 1833 havde lavet melodien. Så Grundtvig skulle faktisk bare lave ordene og have verseførerne til at passe. Ja. Det lykkedes fint, bare han sådan gentog et par af linjerne i slutningen. Altså for eksempel at rejse sammen, når fædrehammen er kærlighed, er kærlighed. Så vi spiller nu, eller gør det, I har lidt forsøg på det, det er så yndigt at følges af, og I må meget gerne nu synge med. Jeg har skrevet nynne her, men synge med, fordi altså, inden vi tog afsted i morgen, så nåede jeg lige at få lavet det sammen. Så I må meget gerne synge med. Nej, er I klar? Ja. Amen.
forskellig musiksmag fra landsdel til landsdel. Men i dag har vi altså valgt at spille solskin på Marisabelle. Det er bare gode for. Ja, det er for heldigvis godt lige. Naturligvis slet ikke havde regnet med, at der kom. Mens folket strømmer ind, spiller vi så Benny Andersens Svantes lykkelige dag. Ja, på den udgave, som jeg lige nåede, der var der faktisk 5 vers, og det er der også et vers. Der er en rettelse til sidste vers. Og hvad er det? Hun hedder ikke Nina, hun hedder Ulla. Så synger I bare Ulla. Det må du undskylde, sagde for Ulla. Det er fint. Nå, Benny Andersen, Svante. Det er også et første vers. Nu lægger vi al følelse i det.
Ja, al følelse. Oh,
take half. Let's go. Have some coffee. Yes, yes.